Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der har vi lige været nede ved Grillenburger, tror jeg, det hedder. Sammen med min mor, min far, min lillebror Madsen, der har været med på en video. Spring 7, tror jeg, Spring 1 eller sådan noget, hvad den hed. Spring 2, hvad den hed. Og Jens, han er hjemme med en af sine venner. Og Mads, han havde en ven med, så ja. Men vi skal snart til noget i Larsen, hvis I kender den. Fuck, hvor nøjeren det der, man er sindssygt. Nå, vi skal snart tage med Larsen og have en is eller en slush-ice. Så det kunne være fedt, hvis nu var I fulgt med. Så yes, yes. Så yeah. Vi ses hjem lidt. Ja. Jeg sidder igen. Vi er lige næsten ned ved Larsen, som jeg sagde. Vi er også lige ved at blive knudet, men fuck det, det snakker vi ikke om. Så vi er næsten dernede. Så ja, jeg tænker bare, at vi ses nu, der er vi sådan cirka inde i butikken eller noget i den stil, så yes, ses. Jeg er lige kommet sådan noget til Larsens, og jeg har bæret med et løbehjul, fordi at, I kan se, der er grus over det hele. Så det er vi her på byen nu. Som I kan se, vi har en Larsens. Så yes, jeg tænker bare, at jeg filmer igen, når der er fået en is. Og vi er lige kommet ud i byen. Me. Min kameramand, han er sgu lidt tørstig, så han får sgu lige noget at drikke. Så ja, vi stopper den lige her. Jeg er sådan lidt fuck. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men min kameramand, han gør sgu ikke mere. Det var en lille bror, så. Jeg siger, at stolen havde 10%. Det går bare ikke at se.
Ja, jeg gider sgu ikke helt køre længere, så... Jep, det var det tur. Så vi, jeg tror bare, vi kører hjemme nu, så... Ses hjemme. Ja, det er vores hund. Hej. Hvad laver du? Hvad laver du? Det er vores hund. Nu er jeg lige kommet hjem, og jeg vil bare sige tusind tak, fordi jeg sætter med. Husk at like og subscribe, det kan vi sige kæmpe stor pris på. Men hvis den her video, hvad skal vi sige, 15 likes. Det er ikke sådan så mange abonnenter. Men 15 likes. Og jeg laver en prank på min forældre. 100%. Og husk at subscribe og like. 15 likes, jeg laver en prank på min forældre. Ikke lige den bedste video i dag, men sådan kan det gå. En video er en video. Sådan er det bare. Men tak fordi I så med. Like, subscribe. 15 likes, jeg laver en prank på min forældre. Så ses. Ses næste video. Hej.